Altså, og alt det lille video i det. Har jeg faktisk lavet sådan en Lego Mindstorm til 2000. Det er vildt for, at man kan samle cover, hvis man ikke også kan samle dig. Ja. Tryk to gange på den. Nå. Prøv lige at sætte koppen ned sådan. Det var vist det. Præcis, jeg skal. Husk lige at subscribe og bruge min kode i iTunes shop. Og så siger jeg sådan.